there is not so many fish because people they were fishing badly. Torskens størrelse herude, den er lige blevet lidt mindre. Så var de større, da jeg startede med at fiske for 30 år siden. Der er så mange steder, hvor mennesker påvirker havet i en grad, der i det lange løb ikke er bæredygtigt, at vi er nødt til at lave om på den måde, vi behandler havet.